What's up boys, og velkommen til. Vi skal spille Hearthstone Wild i dag. Vi er nede i omkring rank 10 stykker eller sådan noget. Det går ret godt, og selvfølgelig når det går godt, så skal vi prøve at lave alting om. Så skal vi i gang med at lege, så skal vi i gang med at tabe. Ej, det håber vi selvfølgelig ikke, men vi skal i gang med at lave ting om, fordi jeg tænker, at vi har spillet det her Hunter Giants deck i et stykke tid, men ja, se videoen. Vi prøver noget andet. Jeg håber, det går. Så I ved, at vi har spillet meget Giants Hunter. Et deck, som jeg rigtig godt kan lide. Et deck, som jeg har climbet rigtig meget med. Jeg tror, jeg er rank 10 eller sådan noget. Det går faktisk rigtig fint. Et deck, som skal udnytte tracking til at finde Naga, som er lige her. Og så koster ens kort 5. Det vil sige, ens Giants hernede, de koster også kun 5. Det vil sige, det bliver meget nemmere at få en discount, så man kan spille sine Giants. Der er 4 forskellige Giants, 8 i alt. Og så har man også Call of the Wild som sådan en slags finisher. Resten af dækket, det er egentlig bare ting, som holder en i live og hjælper med at finde Naga, så man kan få spillet de her Giants. Men jeg faldt over et dæk, faktisk et dæk, jeg faldt over allerede inden jeg lavede det her dæk. En lidt sjov variant af det, som jeg tænkte, vi skulle spille i dag. Trap Giants. Det er faktisk samme pakke, næsten samme pakke. Der er 3 Giants nu. 6 i alt. 2 af hver af de 3. Der er ikke nogen Mountain Giant, som er den Giant, man får discount for, hvor mange kort man har på hånden. Den har vi ikke i den her pakke, fordi at vi kommer ikke til at have så mange kort på hånden. Og grunden til, at vi ikke gør det, det er fordi, det er Trap-varianten, som jeg nok har regnet ud nu. Bear Trap, Cat Trick, Explosive Trap, en enkelt Freezing Trap. Der er 7 traps i det her dæk, og derfor så spiller vi også Mad Scientist. Vi kan lige skal gå helt trap på den, og vi spiller også Cloaked Huntress, der gør, at ens traps koster 0, eller en secret hedder det jo faktisk. Det vil sige, at på tur 2 kan man faktisk coin en Cloaked Huntress ud, så en secrets koster 0, og så kan man spille måske 3 secrets. Bum. Og det er ret vildt, så har man 3-4, plus man har 3 secrets. Men så har man nok heller ikke flere kort på hånden. Og det vil sige, at du har ikke nogen Naga, du har ikke nogen Giants, du løber tør for kort rigtig hurtigt. Så det jeg har med det deck her, det er sådan lidt, hvor er card-drawn henne? Der er Kings Elegy, ja, som måske giver dig et kort, men hvor er resten af card-drawn? Der er ikke rigtig noget card-draw i dækket. Og det er sådan set mit største issue med dækket, men jeg tænkte, hey, lad os da prøve det, se hvordan det spiller. Vi er rank 10 nu, lad os håbe vi ikke ruiner vores rank total. Jeg er faktisk glad for at være rank 10. Jeg skal gerne lige ned i rank 5. Det er sådan lidt målet. Jeg har ikke prøvet at være i rank 5 før, så jeg tænker, det er det, vi går efter. Nu håber jeg ikke, at jeg skal til at starte forfra, fordi jeg vælger at switch deck en lille smule, i hvert fald ændre. Og den her, tror jeg, den ser sindssygt ud. Det her lys, kan jeg godt se. Damn, hvor det vi gør. Sådan her. Hello, gorgeous. Okay. Rexha vs. Gul'dan. Your soul shall be mine. Gul'dan. Let the hunt. Sådan der. Jeg glemte lige at slå deck tracker til, men nu er den slået til. What to do her? Hvordan mulliganer man så? Skal man stadigvæk bare mulligan efter Naga'en, eller hvad er man ude i her? I don't know. Tror vi gør sådan der. Jeg er ikke helt sikker. Det her ser jo egentlig også okay ud. Men det der forvirrer mig, det er lidt, at jeg synes strategien bliver lidt opdelt nu. Fordi nu har man en lidt stærkere early game med alle de her traps og Mad Scientist og Cloaked Huntress. Men det gør jo så også, at man får trukket sin combo senere, eller sin tempotur i hvert fald. Så jeg tænker måske bare, at vi skal tage en trap eller hvad. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer. Allerede nu har jeg en mindre giant i mit deck, fordi jeg trackede den væk. Så nu har jeg 5 giants i mit deck. Og normalvis vil have 7 tilbage. Vi har masser af traps til gengæld. Ikke en af de to traps der. Hvis han dør, og så finder en af de to traps der, så er de vel egentlig urolige. Jeg kan ikke spille 2 af dem. Nå, det gør han heller ikke. Lad os se. Så vi siger Cloak Huntress. Ja, og så siger vi trap. Og vi siger trap. Og så angriber vi. Alright. Og det vil så sige, at det her Eaglehorn Bone, den er ret god, fordi at hver eneste gang, der bliver en trap revealet, så får den en durability mere, hvilket faktisk er 3 skade mere. Lad os håbe, at den når at få noget ud af det. Det går ud fra, at vi spiller Boon næste tur. Ja, det gør den. Okay. Han spiller meget defensivt. Nå, hvad kommer der her? En Doomsayer måske? Hey! Thank you! Det er meget cool. Det var... okay. Kan vi vide, om han bare tjekkede efter det, eller hvad han havde gang i? I don't know, han er i hvert fald rigtig, rigtig low hurtigt. Han er nede på 12, og vi er kun på tur 4, han har brugt coinen.
hvad er det Hellfire koster? Han kan faktisk også spille Hellfire, kan han ikke det? Jo, det kan han godt. Den kommer der. Så var det selvfølgelig udmærket, at han coinede at han coinede ud for at tjekke efter panderen, fordi så røg den ligesom ned. Har jeg lethal her? Det har jeg lige nok ikke. Han kan ikke Reno. Det rigtige her er det ikke at lade være med at angribe en brun, vi får en på en, hvilket ikke ændrer så meget. Men hvis nu han skulle heal på en eller anden måde, og vi får en trap mere, så kan vi jo... Okay, den får vi ikke aktiveret, den får vi ikke aktiveret. Den får vi måske aktiveret. Så får vi et sving mere. Hvis nu han healer med et eller andet, så får vi et sving mere. Men til gengæld, hvis han user, er det også rigtig træls, men hvis han user, har han ikke rigtig andet tilbage. Jeg tror, vi lader være med at svinge. Bare hvis nu han skulle kunne overleve her, så får vi nemlig forhåbentlig en charge mere på vores trap. Okay. Ja, nu begynder det så at trække lidt ud af spillet. Vi bliver i hvert fald nødt til hero power, det skal vi gøre. Hey, vi er der. Det så jeg engang. Jeg skal lige vende mig til det her dæk. Jeg så engang, vi havde lethal, okay. Jeg sidder bare og tænker mig alt for meget om, okay. Nå, okay, jeg skal lige lære dækket at kende. Altså, vi er på en win streak lige nu, så altså, alt er godt. Alt er godt. Lad os lige, lad os fortsætte med dækket. Lad os tage en mere. Og nu er det selvfølgelig altid sjovt at spille dækket, når man vinder. Altså, så kan man altid være positiv omkring et dæk. Sådan er det jo med hvilket som helst dæk. Hvis man vinder, så har man det fint med dækket. Men jeg tænker bare lidt her. Vi fik ikke brugt vores Naga. Vi fik ikke brugt nogen Giants. Vi kunne lige så godt bare spille hardcore Secret Package, hvis du spørger mig. Vi fik ikke brugt noget af vores endgame combo tempo halløj. Hvilket jeg ikke rigtig ved. Det føles lidt som om, det er to forskellige spilstile. En, der kører Secret, og en anden, der kører de her Giant Tempo-ture. Jeg synes ikke nødvendigvis, de spiller sig godt sammen. Det er måske heller ikke sikkert, at det skal. Man skal måske bare kæmpe sig godt igennem early gamet, og så får man Giants'ene senere. Men der er bare ikke noget card draw, jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om det, men... Vi spiller mod Rogue nu. Explosive Trap kommer til at være rigtig god her. Jeg tænker måske, vi tracker efter et eller andet. Tracking er bare altid god. Stitch tracker. Okay. Så vi kan grave en del efter ting her. Nu har vi dobbelt stitch tracker, så vi har god mulighed for at finde Giants og Naga. Plus vi har den her. Så den her tur kan vi faktisk godt combo. Okay, jeg smider to Giants væk. Hvis ikke jeg tager det. Hvilket jeg selvfølgelig ikke gør så meget. Jeg kan stadigvæk sagtens finde dem med stitch tracker. Bum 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 bum. Men buh, jeg har allerede to trædrops. Jeg tager en Giant. Vi begynder at bygge på comboen. Jeg har allerede to trædrops. Så selvom buen er god imod aggro, så bliver vi nødt til at arbejde hen imod comboen. Jeg tror, det er comboen, vi går efter, kan man vel godt sige den her gang. Det er sådan lidt... Det føles lidt underligt, det hele. Jeg tror faktisk, jeg spiller trap i stedet for hero power her, fordi at man kan sige, at jeg kunne spille den her, og så spille trappen gratis næste tur. Så går jeg nemlig hero power nu. Men jeg tror, jeg spiller en tracker. Så derfor spiller jeg den her tur. Okay, Mad Science, der var en Molten Giant. Jeg har ikke taget noget skade endnu. Jeg kommer nok heller ikke til at gøre det næste tur. Så Molten Giant er virkelig skidt der. Så måske jeg skulle prøve en King's Elec for at få en Clockwork Giant måske. Hvad kan jeg spille næste tur? Jeg kan spille Huntress, men det vil være lidt off-curve. Den er lidt træt af. Mad Scientist. Men det er aggro, så vi kommer helt sikkert til at tage noget skade på et tidspunkt. Han kommer til at komme foran, tror jeg, i early game. Det burde han gøre. Nu må vi se. Ja, okay. Vi kommer til at tage lidt skade her. Er det? Okay, cool nok. Cool nok. Og der er ikke noget deadly shot i det deck her, hvilket er lidt skidt, når man spiller mod sådan en bad boy der. Jeg tror faktisk, vi... Come with me.
Vi gør sådan her. Så kan det være fint, hvis vi trækker en naga nu. Det gør vi nok ikke. Og kunne man godt bruge deadly shot imod sådan en dude her? Det var jo i det andet dæk. Det er ikke i det her dæk. Ikke i den her variation. Okay. Det går fint, hvis vi havde haft en bue nu egentlig til alle de traps her. Men den valgte vi jo at ikke tage. Hvad har vi så? Vi har en bear trap. En bear trap og en cat trap. Cool. Yeah. Ej, vi trader så dårligt med ham der. Det er vi virkelig trætte af. Vi kan til gengæld spille den her. Som jeg tror vi gør bare for tempo. Alright. Så der skal noget med backstab eller viscerate, kan han sagtens fjerne den her. Men det vil han bruge rigtig meget tid på. Kommer der sådan backstab nu? Og så går du ind her, eller hvad gør du? Vi kan følge med her i early game, på grund af dækket er bygget som det er. Men på den anden side i det andet dæk, der kunne vi trække en doomsager. Og så muligvis forhindre meget det her. Okay, så det er ikke nogen backstab. Måske det er en Viscerator eller hvad. Det kan også være en SI. Nej, det var det ikke. Okay. Det var specielt dagger, den her. Til gengæld så synes jeg, de er fede at spille med Secretsene. Okay, en Shuriken. Okay. Very cool. Secrets cost 0. Det er vi lidt ligeglad med. Han er ikke så god lige nu. Jeg har ikke rigtig brug for craft noget nu. Jeg tror egentlig helst vi vil have en naga måske. Jeg tror vi spiller den her. Så prøver vi at finde en naga. Okay, vi fandt ikke en naga, men vi tager en. Tager vi ikke en molten her? Eller er det for risky? Er det ikke for risky, når ikke vi har nagaen endnu? Hvis ikke vi trækker nagaen, er det i hvert fald altså bare nærmest GG. Vi kan også bare tage scientist og få en lækker trap op at køre. Den er svær. Det er nok for greedy at tage endnu en giant, tror jeg. Jeg tror, vi er nødt til at tage den der. Vi gør sådan der. Få traded ham væk, så ikke han kan tage nogle gode trades, eksempelvis her. Yep, okay. Vi er stadigvæk med, men vi er også på tur 6 nu, snart 7. Vi har ikke rigtig fundet noget endnu. Han begynder at have jades, som er store og trælse. Vi bliver nok nødt til at hero, eller spille Death Knight nu. Bum. Det er et forfærdeligt trade det her, men vilkårene. Vi kan spille 2 Mad Scientist næste tur. Tænker vi, det første vi gør, det er nok at build a beast, medmindre vi trækker en naga eller et eller andet. Det andet dæk havde også, hvad det hedder, det der kort, hvor alle dyrene kommer. Call of the Wild er ikke det, det hedder, hvor alle dyrene kommer. Endnu en finisher, som det her dæk ikke har. Jeg gad godt nok godt at fjerne den der. Med en hoffer måske. Fordi hvis vi spiller Scientist Scientist, så hvis han har en Fan of Knives mere med spell power, så ryger jeg de begge to, det er lidt træt af. Okay. Det er så her, hvor dækket bliver sådan lidt weird, fordi at, hvad nu? Vi har ikke rigtig nogen kort. Og det var det, jeg lidt frygtede. Det var, at der kom mange situationer, hvor man godt kunne spille med i early game, måske også godt ind i midgamet. Men så sidder man bare og har ikke nogen kort, og man skulle egentlig have vundet for et par ture siden. I hvert fald, så spillede det andet dæk. Og nu begynder det at være for sent, fordi vi kan ikke rigtig kæmpe os forbi sådan noget der, hvis du spørger mig. Kommer der så en fan of? Nej, det gør der ikke. Så vil han have spillet den før. Dagger den der. Og jeg tror, det her game, det er præcis sådan et game, hvor det bare slutter nu. Fordi det er for sent for os nu. Prøv lige at se han kort. We got nada. Cat trigger, bear trap. 2 molten giants på hånden, som ikke rigtig kan gøre noget.
done. Oh, det var lige my bad. Det var ikke 7, den kostede den der. Ah, skidt. Det her det er i hvert fald et loss. Selv med Naga, selv hvis vi trak Naga næste tur og smed Giant, så ville han stadigvæk have der et game, som jeg frygtede, man ville komme til at løbe ind i nogle gange, hvor man, ja, sagtens skal følge med i early game, ind i mid game, men så kan man ikke rigtig finish ham, for du har ikke nogen kort, du har ikke den der fulde pakke til at lave tempo-plaget, så jeg ved ikke rigtigt. Okay. Tredje og sidste game. Vi har vundet en, tabt en. Det er ikke så slemt, men jeg synes til gengæld, den vi tabte, den tabte vi meget. Vi havde ikke noget at komme med for i det spil. Versus Mayan. Vi kæmpede lidt frem og tilbage i early game, og så var det bare det. Let the hunt begin. Til gengæld tror jeg, jeg skal give buerne lidt mere værdi måske, fordi at de er så vanvittige, når man har alle de traps, så man kan bare blive ved med at svinge ind hver tur med dem. Det tror jeg, dem skal jeg ikke undervurdere. Okay. Jeg tror, vi tager Stitch Tracker. Fordi den kan finde whatever, vi nu mangler på tur 3. Vi har nemlig chance for at trække kort på tur 2, og så trækker vi kort på tur 3. Og så det, som vi nu mangler, kan Stitch Tracker forsøge at finde. Lad os bare få den der op og køre. Og vi spiller nok ikke Boo næste tur. Jeg ved godt, jeg lige har talt Boo sådan op, men think so. Eller bliver vi nødt til at spille Boo nu faktisk? Altså Boo'en får en charge mere højst sandsynligt. Men han angriber ikke min hero, hvis jeg spiller den her, tror jeg. Kings Alec, Mad Scientist, bum. Jeg har to Giants. Jeg har kun én Secret på hånden, så det er ikke fordi... Næste tur, der vil vi spille... Næste tur, der kunne vi godt spille Bow, men det ville være totalt akavet med fire mana, så lad os bare tage to drops. Jeg håber, han svinger ind her, han ikke angriber min hero, for jeg gad godt have fået en charge på Bowen. Ja, cool! Det var præcis, hvad vi gerne ville have, fordi så beholder vi vores... Thank you. Yes. Og så siger vi... I can't do that. Så siger vi den der... Og den der... Yeah. Cool. Så må ikke han prøve at tage tradet her, medmindre han har en backstab. Ja, det var lidt skidt, hvis han havde... Men hvis han trader ind i mig... Hvis han backstabber den, og så går på heroen... Det gør han. Så går han på heroen, så har han to liv tilbage, så kan vi faktisk godt bow ham. Det tager godt nok. Okay. Han tager det sikre play. Vi har masser af secrets. En Naga nu vil være awesome. Ikke at vi faktisk kan bruge hende. Jeg kan ikke få noget ud alligevel. Jeg har ikke nok discounts. Jeg har ikke mistet noget liv, og der er ingen minions på banen, så... endnu en Jade-spiller. The Brotherhood shall come. Alright. What to do? I hunt alone. Den er straks værre, hva'? Sådan en 8-8-1 ved Van Cleef, når ikke man spiller Deadly Shot. Havde vi spillet Deadly Shot, havde tingene været nemmere her igen, end ting det andet dækspiller. Det andet dæks eneste counter mod Edwin er faktisk nærmest Deadly Shot. Igen samme combo med Raptor, der vi også blev ramt sidste gang. Sucks. Vi kan næsten spille Sea Giant, hvilket er ret nice. Vores hero er ikke specielt god. Jeg har lyst til at angribe Edwin. Jeg har virkelig lyst til at angribe Edwin. Alright, men den der, den dør alligevel af Explosive Trap. Edwin får vi et problem med, mindre han bliver ramt af Freezing Trap, men det tror jeg ikke han gør. Han sender den der ind først, tror jeg. Okay, han spiller en Drake først. Så tager den også to skade. Det ved jeg ikke lige hvor. Han ved måske godt, det er en denne slags trap, siden han ikke swinger.
Okay, det er alt sammen, når min hero er attacked, ikke? Jo, hero. Lad os gøre sådan her. Så han vil ikke give vores bow en charge mere. Hvilket er forståeligt. Nu får vi da i det mindste hans strike ned med explosive trap. Sådan der. Så ryger Ash and Drake ned. Edwin er på 4. Og vores bow får en charge, hvilket er super duper cool. Så bliver vores hero attack, så der kommer en bear nu. Ikke sandt. Han har ikke aktiveret freezing trap endnu, men ikke han gør det med hans J. Måske det faktisk noget smart, der kan gøre det med hans. Og nu trader han ind her. Ej, okay. Og vi har masser af charges på bogen. Ugh. Men det der, det er vi ikke glade for til gengæld. Det er vi ikke glade for. Overhovedet. Hvis vi spiller en Sea Giant, så kan han trade den gratis med ham der. Altså nærmest, han har 1 KP, det finder man for ulækkert at kigge på. Vi har så også mødt Edwin begge games, hvilket er rigtig træls. Okay, det må koste 6, så der skal koste 3 mere. Så den har allerede stealth, kan ikke angribe. Divine Shield måske vil være okay. Ja da. Giv den Divine Shield, og så svinger vi lige her. Vi kan lige skal gøre med buen, fordi så kan vi komme forbi i næste tur. Okay, det er virkelig underligt at så spille så late game med en Hunter. Hvad er det her for noget? Vi burde have vundet nu. Jeg spiller helt anderledes det deck her. Eller også er det bare mig, der ikke spiller det rigtigt. Men jeg synes ikke, jeg kunne spille det så meget anderledes. Vi har ikke rigtig haft mulighed for at spille vores Giant. Det er ikke rigtig en Giant Hunter det her længere. Thank you. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det. På et skade. Au, au, au. That hurts. That hurts a lot. Vi gad virkelig godt have en explosive trap nu. Det har vi ikke mulighed for. Vi kan godt trade den her, og så kan vi dræbe Edwin. Men nej, det kan vi ikke, for så kommer der en taunten mere. Så vi er virkelig allerede i big time troubles her. Vi har free bear trap, cat trick. Det kommer. Vi bliver nødt til at create et eller andet, tror jeg. Som kan et eller andet. Måske sådan noget af alle det der. I don't like it. I don't like it one bit. Det er virkelig så nedtur, at han har en Edwin med 1 HP. Han har fået så meget value ud af den. Hvis ikke han havde trukket Edwin det her game, så havde alt set anderledes ud, tror jeg. Endnu en taunt. Oh dear god. Til gengæld er vi dernede, hvor vi kan spille vores Giants nu, men nu er det bare ved at være for sent, jeg ved ikke rigtigt. Hvad synes I? I må endelig hellere end gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, hvilket dæk der er det bedste, sjoveste, whatever. Altså det har sikkert potentiale det her dæk, men jeg hælder lidt til den gamle version, tror jeg. Jeg kan bedre lide tempo-kombo-spillet, hvor man smider en masse Giants ud. Har han en Abyss Raid, så er det i hvert fald det. Og jeg kan ikke rigtig se, hvordan vi kan komme tilbage lige. Endnu et spil, hvor vi kan godt følge med i early mid-game, men derefter så har vi bare ikke så meget at komme efter. Og fortjener helt sikkert at tage på dæk her. Vi sidder med 2 Giants på hånden, som vi 3 Giants på hånden, som vi ikke rigtig har kunne bruge til noget. Jeg kan ikke helt se, hvordan den her version skulle holde trit med de her agro-decks, og det er faktisk en variant, som man kalder anti-agro på grund af alle secretsene. Og det er også rigtigt nok, at man kan sagtens holde agro tilbage med det her deck i early midgame, men jeg synes ikke, at man trækker nok kort til, at det giver mening ellers. Jeg har selvfølgelig heller ikke trukket Naga i nogen af mine games, hvilket nok også helt sikkert kan have en indflydelse. Jeg tror, det har noget potentiale, men jeg ved ikke, hvilket deck kunne I bedst lide. Ren Giants, hvor man går efter Giants-komboen,
tempoturen er det jo egentlig. Det er ikke et combo-deck faktisk, fordi man vinder ikke bare instant, når man får sin combo af. Man har bare et kæmpe tempo-play. Man kan i bedst lide versionen, hvor man går hardcore efter at spille Naga Giants. Jeg synes, i trap-varianten, den har noget potentiale. I må heller gerne lige kommentere i kommentarfeltet. Jeg har det jo sådan lidt, man kan lige så gå all out, når man er i gang. Så tænker jeg jo, så kan man lige så spille ham her. Så når man spiller en secret, så må du putte en secret mere ind. Og så kan du også lige så godt spille secret keepers, så de kan vokse. Yeah. Gud forbyde, at man møder Eight of Secrets. Og gud, så er man bare blevet slagtet. Nå, tusind tak fordi I kiggede med. Jeg håber, jeg har nydt videoen. Endelig skriv, hvilket deck I synes er sjovest, bedst, mest potentiale. I don't know. Vi ses forhåbentlig i den næste.